Jeg øver mig lige et slag her, og Louise har fået lov at holde, fordi at hun skal selv prøve, hvordan det er. Hvordan er min? Hvordan er min? Ja. Se godt ud. Og de holder de er jo lige ude for lidt tættere på. En kvindes ømste kommer til at slå mere igennem. Mere igennem? Ja. Lidt tættere på, og så slå igennem. Ja, Lisa, du skal ikke opfordre mig til for meget vold. Så er det godt ud. Mens jeg banker Louise lidt mere, så kan I passende få lov at se nogle andre, der bliver banket godt igennem i Bulgarien på Sunny Beach. Så spændende sidste øjeblik. Sådan der. Så med og spændt til sidste. Kom så, Louise. Slå nu igennem, Louise. Det er ligesom, at jeg vil lære. Så kampbrug på. Kom. Ja, sådan. Og kampbrug. Også kampbrug. Kom nu videre. Videre, Louise. Forestiller jeg en ond voldtægtsfyr. Men jeg har hørt Lisa råbe før, og hun råber altså igennem. Jeg tror lige, at jeg bliver nødt til lige at... Skal helt ned fra maven af. Forestiller jeg en ond voldtægtsmand. Altså, skal du stoppe helt af? Jeg kan ikke strække ud, når du... Gøj. Du skal også strække armen. Du skal strække igennem. Prøv at ramme den blå. Øj, det gør jeg allerede. Vi kan allerede lige komme tilbage og se, hvordan Lisa hun gør det, for hun kan det skidt. Og jeg har også hørt, at hun kan flække et bræt midt over. Ha ha ha.